Fantastisk. Hvem skal tænde? Det skal Max da. Max skal bare leve. Ja. Det er flot, han ikke er tyk. Jeg tænker ikke overløbet, når man tænker på, at han bliver 9 år. Ja, de labradorhunde, jeg havde, dem kunne jeg sgu ikke holde i den stand. Der ligger på kilometer. Ja. Det er måske alt det flødeskum. Han er måske ikke en flødeskumshund, han er mere en leverpostejhund. Ja. Max er jo faktisk en af de OL her. Skal Max løbe til London? Skal Max pusse lyset? Det er ikke dyrplærer. Løbeste fang. Ja. Rigtig familie. Tillykke, Max. Nu er du den ældste i familien. 63. 63. Ja, det er rigtigt. En still going strong. Og så tror jeg, du skal måske tage lyset ud. Jeg tror ikke, han har lyst til overflagen. Så. Max. Udenom den her flødeskum. Leverpostej med flødeskum på. Med flødeskum. Max. Det er ikke godt for kolesteroltallet, det der. Det er farligt at sige. Fy for pokker. Møgflødeskum. Jeg skal kaste op. Det er rigtig flødeskum, Max. Tag den flødeskum væk. Hvordan får I spist uden? Stakkels Max. Og helt til Jylland. Stakkels Max. Så.